Og mor og far stod altid klar med en nummer 9 pizza, når jeg tabte min forhud og blev konfirmeret eller holdt min bar mitzvah. Og manden med den gule hat pulede mit stakkels lille bløde røvhul en julenat, og jeg var hans egen cool lille sukkerskat, som fik Afrikas blodige sten pisset ud i ansigtet gennem hullet mellem paprikas brodige ben. For kærlighed ender jo aldrig. Ligesom Achilleus elskede sværet, og sværet elskede Hektor, indtil deres affære gik over, og de begge bare blev elsket af millioner af insekter. Eller ligesom apokalypsens 4 ryttere elskede deres heste, og ligesom Jesus elsker den ene og den anden og den næste. Så vi elsker. Vi elsker, selvom vi alle sammen bare er en vrimmel i energien, eller et glimt langt, langt oppe i himlen over Rom eller Berlin. Vi elsker og bliver elsket, eller forhatte, eller vi hader og forlader, eller bliver selv forladte. Og vi dræber. Vi dræber for kærlighed, for jord og for stolthed og ære. Og nogle gange er nogle af dem, der dør, desværre nogle af vores allermest kære. Men hver gang der var en af os, som var alene og ked, hver gang ligningen ikke gik op og vi gik ned, kom der nye perverse mutationer i vores muddertunge ensomhed. Og lige pludselig er mor og far ikke mere klar med hygge og med fred. Lige pludselig er der faktisk kun vores egen ensomhed, vi har følges med. Lige pludselig slukker tiden kontakten. Lige pludselig tager det helt store ingenting magten, og vi kan ikke mere huske, om vi ikke havde mod til at tage chancen, eller om vi bare aldrig rigtig har haft den. Og så falder teatrets store rubinrøde gobeliner. For nu er det endelig over. Nu er det kun den fede kælling, der griner.